Nu til en kedelig rekord herhjemme. Den angår dyr som ham her, marsvinet Thorkild. En nat i december blev Thorkild sammen med sin bror efterladt i et bur på en grusvej på Sjælland. Dermed blev Thorkild et af de flere end 1300 såkaldte papkassedyr, der sidste år blev efterladt af deres ejere i f.eks. bure, sække eller papkasser. Og det er flere end nogensinde før. Hej pigerne, se her. Marsvinene Helle, Henriette og Hanne blev 9. oktober fundet sammen med 8 andre marsvin i en papkasse i en skov ved Næstved. Når man vælger at stille dem i en skov, altså, så kan man jo ikke regne med, at folk de finder dem. Men heldigvis blev marsvinene fundet, og dyrenes beskyttelse fik dem bragt til dyreinternatet Fuglebjerg på Sjælland. Prøv lige at se, at han ikke bare ligger og arbejder. Antallet af papkassedyr er steget betydeligt de seneste år, og satte altså rekord sidste år med 1382 efterladte dyr. 10 killinger, 3 mormisser, mega søde katte, sociale, fundet ved en rasteplads, hvor der sjældent kommer mennesker. De gik rundt og var vanvittigt sultne. Mange efterlades ikke i en skov, men for eksempel foran internater som Fuglebjerg. Ved ikke at indlevere dyrene direkte, så sparer folk et gebyr på 2.000 kroner for en kat og 200-300 kroner for et marsvin. Penge, der går til dyrlægetjek og interneringen, indtil dyrene kan skaffes et nyt hjem. Vi har haft rigtig mange dumpede marsvin i år. Ja. Kan du forstå, at det for nogen kan være meget at give 200-300 kroner for at komme af med et marsvin? Det kan jeg godt forstå. Det kan jeg. Men det er jo igen det, når man anskaffer sig dyrene, så det koster også at have dem, og det koster også, hvis de skal til dyrlæge. Og det er jo de ting, man er nødt til at have med i sine overvejelser, inden man anskaffer sig et dyr. Dyrenes beskyttelse regner med, at mange familiers trængte økonomi for tiden kan forklare boomet i papkassedyr. Kan man for dig se gøre noget ved det her med, at der bliver flere papkassedyr? Jeg ved simpelthen ikke, hvad det, altså, man kan sige, det kræver, at folk de tager noget ansvar. Ansvar, det er der i hvert fald en familie, der fra i morgen tager på sig for katten her, Bandit, som de har købt. Bandit, han skal flytte ud til en familie, hvor der er nogle børn. Han er virkelig, virkelig legesyg og på hele tiden. Til sidst vender vi lige tilbage til Helle, Henriette, Hanne og de 8 andre marsvin fra papkassen. De går og venter på en familie. Og man behøver ikke tage alle 11? Man behøver ikke at tage alle 11, nej. Man må gerne nøjes med et par stykker. Ja, og Dyrenes Beskyttelse har 10 af de her dyreinternater fordelt over hele landet, som altså tager sig af de uønskede dyr.